Bertel han er jo 15. generation, og det lå ligesom i kortene, at hvis han havde lyst, så måtte han jo gerne overtage gården. Men det havde han ikke lyst til, fordi at han synes, at produktionsdyrene var meget presset. Og så kiggede vi i retning af England og så, at der havde man faktisk grise på friland. Og så inspirerede det os til at sige, jamen det kunne vi godt tænke os at skabe her i Danmark. En del af vores koncept har jo også været at nytænke nogle ting. Men det at nytænke, det er jo også nogle gange at gå tilbage og kigge, hvad gjorde vi, inden vi industrialiserede landbruget? Hvad var det for nogle metoder, man brugte dengang? Og kigge tilbage, så når vi nytænker, så er det nogle gange også at kigge tilbage, hvad gjorde man førhen? Fordi man kan sagtens komme herud, og solen skinner, og nu regner det så i dag, men man kan sagtens komme herud, og solen skinner, og det hele er lysegrønt. Men sådan er det ikke at producere økologisk gris. Der er masser af udfordringer. Der kan være flere uger i træk, hvor det regner, hvor det er fyldt af mudder, hvor det ikke er grønt ligesom nu. Det kan være perioder med frost, hvor at alle søerne de skal have kørt vand ud, og vi skal skovle is og hakke is og så videre for at sikre, at de har vand. Så der er masser af udfordringer, når man har økologiske grise. Der er mange ting, som ikke findes. For eksempel nogle af de maskiner, der kan køre herude i regn og mudder og det hele. Så det har vi opfundet selv. Og nu når vi skulle til at plante træer, så er der også mange ting, vi har afprøvet selv. Vi har mange poppeltræer, det er fordi, de har en hurtig vækst. Og hvis vi ikke skulle være døde og borte, inden de var kommet op, jamen så har vi valgt poplerne. Det havde været smukkere med egetræer. Så det startede vi med. Men nu har vi så eksperimenteret rigtig meget med andre sorter og fundet ud af, at Sitka, Mirabelle og Aronia også kan fungere sammen med grisene. Men hvis du nu planter et nøddetræ eller et æbletræ, så hedder de bare hele træet. Når grisene er 10 år gamle, så bliver de fravænnet, og så kommer de på stald. Her har vi et økologisk system, hvor at de kan gå i dybstrøelse. Det vil sige, at der skal være så meget halm, man kan se, hvor de kan ligge. Og de kan gå i udearealer. Og så har vi noget helt særligt, som vi kalder wellness. Og i det her wellness-areal, det er nogle store kummer, hvor der er muld i. Og her har grisene fortsat mulighed for at rode med trynen i jorden. Nu står vi her i en bygmark, og her er udlæg og græsudlæg. Og næste år, jamen så går grisene her igen. Det er fordi hver andet år, der må vi bruge markerne til gris, og hver andet år, der skal vi så dyrke en afgrøde for at optage næring. Det er vigtigt for os, at vi laver så lille et klimaaftryk som muligt, og hvor vi skaber plads til naturen og til biodiversiteten. Målet for os er jo at sætte så lille klimaaftryk som muligt, men at sige, at vi kan lave en produktion, der ikke sætter spor, det ville også være uærligt. Så selvfølgelig sætter vi spor, men hvis vi nu kan reducere vores aftryk og de spor, vi sætter, så er det en kæmpe fordel for naturen og biodiversiteten. Men det giver også en glæde. Det giver en glæde at producere dyr, der har haft et ordentligt liv. Derfor har vi skabt et landbrug, hvor der både er plads til, at vi producerer grisekød, og at der er plads til den vilde natur og biodiversitet. Vi er så heldige, at vi har kun det her lille stykke jord til låns, og vi vil gerne aflevere det i en stand, hvor at det er fint til næste generation, og gerne i en bedre stand, end da vi overtog det.